Daniel Sermonsson, Grace Barra, Concerte, Barfrit Berg, checkmate. Pas på ryg, Ida. Pas på ryg. Under ned der. Pas på ryg. Så fat i den arm, så du ikke tager ryg. Ned med hovedet, Ida. Gå til nord og syd. Ja, flot det der. Perfekt. Pas på din arm. Nu stopper du, når du kommer tilbage. Det er tredje gang. Ja, ja. Godt, Ida. Udmærket. Det er fint, det der. Fint, det er fint. Ja. Så sætter du den der. Lige præcis. Sådan der, Ida. Beautiful jiu-jitsu, man.